Godt, og velkommen til en ny video. Jeg skal lige fortælle lidt, hvad der egentlig skete i går. Jeg har lige skrevet ned, for jeg skal lige prøve at styr på lidt mere struktur ovenpå på mine videoer. Og så ville min kæreste hun gerne have, at jeg skulle have hætten på. Jeg har stadig det samme hyggetøj på. Det er fantastisk. Godt nok lige nu har jeg taget en skjold på. Men det gør det også lidt fantastisk. Men jeg vil lige fortælle lidt, sådan, hvad der egentlig skete sådan i løbet af i går. For jeg har rigtig smidt nogle videoer op. Der kan jo godt være nogle grunde til det. Jeg har været sådan lidt mest bare brug for at være hjemme og så lige slå mig ned og bare helt falde ned i en god tempo, kan man sige. Sådan lige så stille. Lige falde sammen og have det rigtig godt med mig selv. Men der skete faktisk nogle ting alligevel. Jeg ville egentlig have gået en tur udenfor. Men det vil sige derude jo. Men det der skete var ligesom at det var bare simpelthen det værste vejr egentlig. Så jeg gik udenfor, og det første der skete, det begyndte bare at regne. Det regnede simpelthen bare så uafbrudt. Og det værste her, jeg havde ingenting på, at jeg ligesom skulle prøve min nye pip, som jeg havde fået købt. Så efter regnen, så gik jeg lige nedunder, prøvede min nye pipe, som var faktisk overraskende god. Det var faktisk en af de bedre piber, jeg nogensinde har, sådan blandt de større. Jeg foretager generelt nogle mindre piber at ryge på, men det var faktisk rimelig god at ryge på. Og så gik jeg forbi Sortbrødkirken, og så kunne jeg se, at der faktisk en person eller to, der gik derind. Men af en eller anden grund kunne jeg bare... Vent, du skulle have noget hår her, der ligesom driller mig lidt. Er alt for langt til at være mit, tror jeg. Nå, så det der skete var, at jeg gik se i Sortbrødkirken, hvor der var sådan en flink kvinde derinde, som snakkede lidt, fordi hun skulle til at forberede nogle sange til konfirmander. Det var sådan noget, man gør her på i Viborg. Jeg foretrækker lidt, eller vant til, hen i Vestjylland, at man rent faktisk sidder inde ved præstegården, og så synger man der, og så dukker man op om søndagen for at deltage i gudstjenester, la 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 la. Men det var ret hyggeligt. Hun spillede lidt, og så fik jeg lov til at kigge lige rundt og filme lidt nogle billeder. Ja, det var ret fedt. Men der var en. Og da jeg kom tilbage igen, det regnede som sagt, så begyndte jeg at se He-Man. Det var faktisk ret fantastisk. En god serie at se på en gang imellem. Hvis man keder sig, så se He-Man, det er ret sjovt. Så skete der så det, da jeg synes det var rigtig fedt. Det var min lillebror, han pludselig kom. Ja, han kom. Han havde, det gik sgu ikke, han havde ikke haft den bedste dag. Det gik lidt ned ad bakke for ham med noget køreprøve her. Og sikkert også fordi, at kørelærerne sikkert, møglyder sikkert. Hun lader til, at hun bare var sådan en, der bare malker ham fuldstændig for penge, hvilket er jo fuldstændig forrygt. Så ved jeg det. Jeg kan da godt vide, hvad det hedder, den der trafikskole, der hvad det hedder nu, køreskole. Fordi det skal kraftede bare ned, fordi det lader til, at hun bare ikke, de uddanner folk for at køre, men rent faktisk mere uddanner dem, så de ligesom bliver dårligt, og ikke rigtig kan, du ved, få et kørekort. Det vil sige, at de hele tiden kan tjene penge på omkring sådan, du skal lige køre 5 gange mere egentlig, før vi skal op til prøven igen. Nej, det skal man ikke, din fucking idiot. Så det blev jeg ret i tabel over, at han havde sådan en lortekørelærer. Men det var ret hyggeligt, han kom forbi. Han er jo fantastisk dygtig, og han er også rimelig intelligent, min lillebror. Så han har jo siddet og pillet lidt ved noget pi. Han kan godt lige skrive pi, og det kan han stort set udenad. Og det er sådan lidt det, der skete egentlig. Han kom også forbi her tidligere i dag her, men jeg fik aldrig optaget noget. Vi var oppe i domkirken og oppe på tårnet og det hele, og det var rigtig sjovt. Og så i dag har jeg siddet lidt eksperimenteret lidt med nogle ting med på at optage mit spil, for eksempel. Så det, man kan se nedunder, det er så værre, hvor jeg sidder og spiller Max Payne. Og det gik fint. Billedet er selvfølgelig lidt, hvis man ser det her billede, ikke? Ej, det kan jeg ikke se her, fordi det er jo en lille... Du gør det her, men du ved for fanden, hele det her er jo rimelig småt i forhold til, når I ser det her. Mens det dernede er trods alt lidt større jo. Med farver med i købet. I hvert fald. Det med Max Payne i hvert fald. Men det kunne jeg rigtig godt tænke mig at prøve at arbejde med det format med, hvor jeg er en lille figur herinde. Og så nedenunder det er lidt større. Men nu skal jeg ikke trække tiden så meget ud. Nu vil jeg blive 5 minutter, så... Men det tæller vi da op som 2 videoer alligevel, 5 minutter. Men jeg ved ikke helt, hvor tit der kommer daglige videoer her. Nu tror jeg, jeg optager lidt, når det passer mig. Men vi ses. Hej.